Åben rådgivning er et tilbud til børn og unge mellem 0 og 18 år og deres forældre. De har mulighed for at komme og drøfte trivsel, udvikling, problematikker i omkring børn og familier. Man kan henvende sig, hvis man har udfordringer eller bekymringer, man har lyst til at tale om i forbindelse med opdragelse og trivsel eller læring eller udvikling i det hele taget i forhold til sit barn. Man kan også henvende sig, hvis man har lyst til at drøfte problematikker eller samspil i familien. Og endelig så har man også mulighed for at komme som ung, hvis der er ting, man synes, der er svære, som man har lyst til at tale om. Når du henvender dig i åben rådgivning, så vil det være medarbejdere fra PPR, du kommer til at tale med. Der er altid åben rådgivning om torsdagen mellem kl. 15 og 17. Og på nogle torsdage vil det være telefonisk rådgivning, og andre gange har du mulighed for at møde op og få personlig rådgivning. Når du henvender dig i åben rådgivning, så foregår det anonymt, og det betyder, at der bliver ikke registreret nogen oplysninger om hverken dig eller dit barn.